Det var en interessant historie og en mulighed for at lave en rigtig spændende rolle i en sammenhæng med Pernille Fischer, som gør det, at hun skyder sin film kontinuerligt, som det hedder. Det vil sige først scene 1, så scene 2, så scene 3, scene 4. Og det er noget, som ingen andre gør, og det er anses for at være dyrt og spild af tid, og hvad skal man så? I filmbranchen som helst vil lave det sådan lidt effektivt, pøsseagtigt, altså at vi laver alle de scener, der foregår i det her rum, og så laver vi dem færdige, bum, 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 så river vi det rum ned, så bygger vi et andet, og så videre. På den måde laver man en besparelse. Men hvis man skal lave nogen, som man bliver syg, på sådan den der meget omfattende måde, som jeg bliver i den familien, så er det jo ikke nogen fordel. Altså, så ender man med sådan tre forskellige udseender, som man så må veksle imellem, og som man så laver, mens at man kan ikke lave den der bløde over, altså udvikling igennem forløbet, hvor man langsomt mister håret, eller hvad det nu er. Så det er en chance rent skuespillermæssigt, som man ikke sådan lige får ret tit.